For ikke så lang tid siden, der lavede jeg en reaktionsvideo på livet af, og karrieren fra Niklas Bentner. En personlighed, der har været i de danske medier for gode ting og dårlige ting. Og i dag er det heller ikke en undtagelse. Mange af de samme ting, jeg lige har sagt. Det er en dansker. Vi skal se på hans karriere i opture og nedture, og det er Kasper Christensen. Jeg går i hvert fald ud fra nedture, for det er en mand, der har været meget op og ned. Og vi er 18 minutter lang. Den hedder, hvordan Kasper Christensen blev komikernes konge. Den er fra Aske GW. Og jeg kan se tidligere, at han altså har haft god succes med Chili, Yaya Hassan, alt sådan noget. Og folk er generelt derude og roser det, så jeg er lidt spændt på, hvad vi har, fordi da vi så det med Bentner, kvalitetsindhold. Folk roser det her, så ja, jeg er klar til at give roserne videre, hvis han har gjort sig fortjent til det selvfølgelig. Og Kasper Christensen, det er et stort navn. Nok goat inden for dansk comedy, ja. Så lad os se, om vi kan blive informeret med nogle nye ting. Kasper Christensens rejse har været hæsblæsende. Ja. Og overvej, er det ikke sådan, jeg vil sige, at midt 90'er, han sådan kommer sådan frem, tror jeg. Så. Det er, man går op, og mere eller mindre er sig selv. Så er det klart, man kommer til at køre ind i lortet. Den lange, det er London, ikke? Kasper er gud! Vi var friere i vores komiske udtryk. Ja, det kan jeg godt forestille mig, det må være svært for ham, der har den form for humor, han har. Og så i 2024, og skal dele humoren videre. Altså bare klon, det er jo next level, hvor langt de går. Men de er ikke blevet cancelet. Man skal ikke lære børn noget, som de ikke ved i forvejen. Altså at lære en dreng i 5. klasse, hvordan man boller, ikke? Ah. Det er ligesom at lære en indvandrer at åbne en døgnkiosk, ikke? Den går ikke i år. Stand-up comedy som fænomen, stort set ikke eksisterende, men på restaurant Beans i København, blev rammerne nu skabt for stand-up-genrens gennembrud. Fra 1987 kunne spirende komikere indtræde scenen og høste grin fra publikum. Talenterne blev nøje udvalgt af restaurantens ejer, Torben Dien, og en af de mest lovende blandt dem var en ung fyr ved navn Kasper Christensen. Okay. Kasper blev født i 1968 og voksede op i Birkerød, nord for 68? Som 17. Damn, den brother er op i årene efterhånden. Norge rejste han til USA, hvor han var udvekslingsstuderende på Bonanza High School i Las Vegas. Og det var her, at hans passion for at optræde for alvor. Hvorfor havde alle mennesker de briller der? Altså, det er jo helt sindssygt. De var virkelig grimme. Jason, we will meet in the movie making business. You as an actor, me as a director, we will make movie history. Just wait. Kasper, Spielberg, Christensen. Han var okay. Blandt andet med i skolens teaterforestilling, som blev fremvist til et publikum på 700 mennesker 5 aftener i træk. Han vandt en pris for sin rolle som stykket skurk, og så fik han øjnene op for komiklegender. Han var bare destined for greatness. Bill Cosby og Eddie Murphy. Om oplevelsen har han fortalt, at i Danmark fik jeg altid at vide, at jeg var en idiot, når jeg sagde, at jeg ville være skuespiller. Det tror jeg gerne. I USA oplevede jeg, at folk satte pris på, at man kunne et eller andet. Jeg fik The American på, Dream. At komik og skuespil er lige så godt som alt muligt andet. Begyndte jeg at forstå det, at den her ene mand på scenen, der siger, hvad han har lyst til, og det synes jeg, det var sgu sjovt. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Så begyndte jeg at tænke tilbage på USA, og alle de stand-up, jeg egentlig havde set, og hvordan jeg... Nå ja, og pludselig kunne jeg se, det var måske var det det, man skulle prøve. Ikke? Med oplevelserne i USA... Han slår mig også som typen, der bare er lidt ligeglad. Altså, han gør det, hvad der passer ham, og han er god til det, så det er bare succes. Asian fik Kasper Christensen nu en mission. Han skulle være stand-up-komiker. Han flyttede til København og gik for en stund på teaterskolen, men droppede ud og allierede sig i stedet med gymnasievennen Thomas. Sammen optrådte de på Strøget, de fik et kontor, skrev jokes sammen og søgte forskellige tv-værtjobs, men uden held. Okay, det kan jeg godt respekte det der. Du har en hustle, du har en passion, du grinder for det, men det virker ikke, så du føler dig, du er nede på bunden. Så nu er han på bunden, og vi ved, at han rammer toppen, så er det så, hvordan han kommer derop. Gør drømmen. By the way, videoen den er fed, så folk der roser ham, og altså effekterne og stemmen, den er også vigtig. Den er der. Lige indtil Thomas og Kasper fik lov til at optræde på restaurant Deans. Boksning er sgu den eneste sport, hvor dommeren efter hver aften... Åh, det var ham! Han viste jo klippet tidligere, jeg opfattede slet ikke, det var ham. Det ligner mere sådan ham, der er Emil Thor, eller noget. Det er lige nødt til at fortælle dem, at alle de gamle sådan... Okay. Deans var blevet en slags komikkens vugge, hvor ikke kun Kasper Christensen, men også adskillige andre... Der er hår på hovedet for Lars! Det er Jan Gintberg! Hvorfor sagde han bekendt ud? Okay. På det tidspunkt endnu ukendte navne kom til at bolde sig. Ej, hvor sjovt. Det hed Klodshals. Jeg siger noget om beliggenheden. Er du med på Klodshals? Hold da kæft, det er en ung Madison. Bare en gyd dernede. Hey, blandt... Jeg kunne ikke engang genkende, det var ham. Jeg kunne bare høre det. Anders Madison, Jan Gintberg, Michael Wulff, Lars Hjortshøj og Frank Hvam. Med din som spring. Bare Frank Hvam på det billede tidligere. Var steg Kasper Christensen nu i komikkens rækker og skabte lige så stille et navn for sig selv. Hvad er stand-up egentlig for noget? Hvordan smager glas koldt vand? Altså... Det er ikke svar. Nej, men det er svært at sige, ikke? Det er hvor stammer det fra? Det stammer fra USA, ikke? Der er der jo stor tradition for det, man har haft det i meget lang tid, mm. Ikke?
Det er simpelthen bare det, at man går op og mere. Jeg føler mig totalt skammet, hvis han oprigtigt hedder Kasper Christensen, men at Kasper det med K. Jeg vil blive så skammet, hvis det passer. Men der er så selv, ikke? Men okay, jeg har aldrig overvejet sådan, ja, han gjorde det. Altså sådan, han er det største navn, vi har historisk set. Men hvis det er legit også bare ham, der har taget det til sig så i Danmark. Så snakker man om nogle emner, som berører en og prøver at være det, morsom. Det rater jeg fuldt ud. Og snart fik han også mulighed for at udfolde sig uden for stand-up-scenen. Som 23-årig blev han vært på DR's børneprogram Hvad for en hånd? Et program, der trods den unge målgruppe markerede Kaspers allerførste indtræden i tv-branchen. I 1992 blev han en del af det nystartede bookingbureau for komikere FBI, der stod i spidsen for, og det holdt lang tid, for en udbredelse af stand-up i hele landet. Og samme år blev Kasper Christensen vært på DR's ungdomsprogram Trans. Her kunne han, i modsætning til sin tidligere værtsrolle, på alvor skeje ud, blandt andet under indslaget Den Harme Linje, hvor seerne kunne ringe ind og brokke sig over forskellige emner. Men har det så også været med et humoristisk indtryk? Det håber jeg lidt, det har. Fordi det var lidt, når de siger vært. Jeg forestiller mig ikke 90'erne, de har sådan været sjove. Altså sådan, det virker bare så meget. Især når det er DR, men samtidig han har vel skulle bruge sin humor. Samtidig udsat for verbale svirpere. Prøv gang, kom her. Hallo. Ja, hallo. Hvad er, hvordan går det? Hey, tak for det. Mit navn er Red. Og jeg sidder ved min ven Dane. Hey. Jeg vil bare lige høre, hvorfor er sådan nogle narkosvin derinde? Har I sprøjter i armene eller hvad? I armene? Nej, hvor fik jeg. Du prøver at kigge en gang her. Ser du så om der? Kan du se? Nej, ja. Eller har du dine store solbriller på, så du sådan ligesom undgår den danske natur. Tak. Vi lukker lige linjerne en gang. Okay, fair. Der fik jeg svaret. Fair. I 94 tog Kasper Christensen så en afstikker til TV3 med ungdomsprogrammet Atom TV. Men året efter... Det er sygt godt fundet, alt det her. Altså, jeg bliver 100% godt rastrækket. Tilbage til Danmarks Radio og blev vært for et program, der skulle blive hans suveræne gennembrud. Gør dig klar til fredagens... Husk lige tandbørsten! Jeg svæver, at de prøvede at genskabe det her program sådan... Altså, eller hvad, jeg ved, hvad jeg skal genskabe, om den I bare kørte. Men sådan, ja, var det ikke Christian Fuglendorf, hvor de også prøvede? Jeg tror ikke, det gik så godt. Men han er også bare født til at skal stå på den scene, jo! Prøv at se ham! Altså, alene... Manden har orange på, og man ved, altså, og det ser bare stadig stilet ud. Husk lige, tandbørsten var et slags gameshow, hvor deltagere blandt publikum havde mulighed for at vinde en eksotisk rejse til udlandet. Kan I bogstaverne? Giv mig et D! Okay, den carry han så ikke så godt. Giv mig et 2! 2! Giv mig et... Nah. Kasper Christensen kommanderede rummet med en uforlignelig energi og karisma. Og husk lige, tandbørsten blev en kæmpemæssig succes, ja, når hver fredag trak 1,5 millioner seere på en 27... Okay, det er sygetal i 90'erne. Hold da kæft. Var Kasper Christensen blev katapulteret direkte ind i berømmelsens rampelys, men hans succes var langt fra forbi. Det bliver bare større og vildere. Jeg hedder Kasper Christensen. Fra nu af er fredagen vores. Længe leve tæskeholdet. Ja. Jeg har hørt så mange historier om det her. Det var 1997. Det er bare lige 2 måneder før jeg blev født. Kasper Christensen nu i spidsen for Tæskeholdet. Et radioprogram på P3, der hver fredag formiddag sendte fra Radiohuset i København. Hvorfor har vi ikke det her? Kasper blev tilbudt at agere vikar, mens værterne fra programmet straks gik på efterårsferie. Men Tæskeholdet var kommet for at blive, og blev efter vikarperioden en fast del af P3's sendeflade. Og snart... Det overrasker mig sådan, at radio er faktisk slet ikke altså, så dødt, som man sådan tror, fordi alle hører stadig radio, når de sådan kører bil, for eksempel. Der er du bare radioen med. Det overrasker mig, at der ikke bliver gjort lidt. Vi har Hav og Kamal i humor, og der er noget humor derude, men vi har noget mere. Det er to om aftenen, sammen med Jan Gindberg, fordi Mads Vangsø. Og det her er måske ikke nødvendigt, når man ikke kan se dem i radioen, men deres energi er jo bare next level. Søren Søndergaard introducerede Kasper Christensen nu en hidtil uset vildskab til radiomediet. Ja, jeg synes, vi skal klare det til bukserne af nu. Du skal bare sende dem op. Spasibar! Jeg kan ryge en smøg med røven. The Republic of China. Radioprogrammer som Straks, som Tæskeholdet erstattede, var med Kasper Christensens egne ord bedrevidende og hele tiden med en alvor og dybere mening. Ligesom alt andet, Tæskeholdet var alt andet end alvorligt. Programmet, som var inspireret af den britiske radiovært Chris Evans, blev skabt ud fra en præmis om spontanitet, lytterinteraktion og grov humor. Hvorfor laver I det her interaktive radio? Åh nej, hvad siger I? Hvorfor holder I ikke bare inden for studiet det, og taler med det, altså, jeg synes, det er... Altså, Straks har kørt meget på, at man skal ringe eller faxe, ikke? Jeg synes, der går lidt videre med, folk faktisk kan være med i radiosendelsen og skabe den, ikke? Altså, de kan få lov til at lege med på nogle lege. Okay, langt bedre svar, jeg troede. Tæskeholdet. Men det er faktisk, altså, oprigtigt ikke, hvis der er nogen, der prøver på det her, altså sådan det her niveau, de vil blive svinet til i medierne. Til sidst med at blive et... Den går sgu ikke. Stemningen har endt eller ukult. Det er god.
Kasper, Gud! Der med Jan Gintbergs vanlige tale til nationen hver fredag samlede tusindvis af mennesker foran radiohuset. En god vinkel af Jan. Han er også perfekt til den opgave. Han laver ikke en råbe alligevel. Tæskeholdets grovhed. Og hvad har vi så fået for pengene? Bare røv og jader, samt en hel del sårede, sagesløse ofre, skrev en BT-skribent, der ligeledes påpegede, at programmets humor kun handlede om at få folk til at grine af og ikke med. Ikke desto mindre var tæskeholdets grænsesøgende anarki blevet en mediesensation. Ja, altså, det virker det til, det er ret god succes. 1997 fik 50.000 mennesker til at dukke op i Fælledparken til en liveudgave af programmet. Hold da kæft. Stimelser, bål og brand. Det tror jeg ikke, vi kan med relevant podcast. Der med den kaotiske liveudsendelse havde sendt for sidste gang. Kasper Christensen havde efterhånden fået status som landets vildeste entertainer. Ja, det kan jeg da godt se. En række succeser på sit CV, så måtte han også lægge navn til flere fiaskoer. Blandt andet DR1-programmet Safari, som han lavede sammen med Lars Hjortshøj. Kort før testen blev en katastrofe, der på ingen måde indfriede de tårnhøje forventninger, som husk lige tandbørsten havde skabt. Programformatet var en blanding af talkshow, quizprogram og sketchshow, og bare tydeligt præg af Kasper Christensens forkærlighed for det absurde. Du har tre muligheder. Er han påvirket af lightergas? Er han påvirket af kokain? Eller er han påvirket af likør? Men kombinationen af det faktisk vildt der fejlede. Jeg troede ikke han kunne fejle dengang. Tiden i familien Danmarks primetime resulterede i skuffende seertal, og programmet blev droppet efter kun 13 udsendelser. På samme måde mislykkede Kaspers næste projekt umiddelbart efter tæskeholdet, hans talkshow Darius Joint på TV2, hvor han var blevet gjort pæn og tandløs. Det ligner ham slet ikke. Det er så mærkeligt at kigge på. Hvad er det for? Nej. Annoncører. Programmet fik ligeledes skuffende seertal og blev lukket efter kun 6 afsnit. Ja, det var ikke så godt. Nu har du været i isolationsfængsel i en tid. Nu. Ja, nej, det var lidt mere end en uge. Og hvad fik du tiden til at gå med det andet? Så lavede jeg... Den er bare alene den her i ansigtet. Det går ikke engang i 2024. Det er mandrillaftalen eller noget. Der sorterede jeg mysli. Kasper Christensen tog nu på en 3 måneder lang ferie i Spanien og reflekterede over, hvad han skulle stille op med sin karriere. Gid jeg bare kunne det. På de store, men ofte skuffende tv-satsninger. Vi kan nu lyst til at ryste posen og lave noget helt andet, som var virkelig, virkelig simpelt og småt. Da han kom hjem til Danmark, tog han derfor direkte til et møde i DR-byen. Det, jeg gerne ville lave, det var, at jeg var vægtløs i et lille rum. Så viser det sig jo hurtigt, at det kan ikke lade sig gøre. Man kan jo ikke have et lille rum. Kasper præsenterede DR2-redaktionen for en kryptisk idé, men han bad ikke om en masse penge, og han ville ikke have en sendetid i primetime. Det er faktisk vildt nok. Jeg kunne bare forestille mig sådan en type som ham, dengang bare ville have, det hele skulle være større og vildere. Men han tager den et helt andet sted. Var, at han kunne få lov til at sende mange programmer, og at ingen skulle blande sig. Sådan blev Kasper Christensens måske mest unikke koncept født. Der er ikke meget, der minder om det. God aften, kære lyttere, og velkommen til Kasper og Mandrillertalen. Sammen med komikerne Frank Vam, Lasse Remmer og Lars Hjortshøj... Var det Lasse Remmer? Hold da kæft. ...skabte Kasper Christensen et surrealistisk, men samtidig humoristisk univers, hvor komikken blev leveret uden tydelige punchlines eller pointer, men i en lind strøm af halvimproviserede indslag. Og i anledning af Den Lille Prins fødsel kommer her den nye nationalsang, opført af Bobo Tisbombastik. Værsgo. Jeg det bare nu. Værsgo. Glæder mig til det. Prøv at overveje, hvor simpelt det er. Og for det er det, de hørte. Hvad var budgettet? Ja, bare tag pengene. Lad os give det en chance. Vi har ikke noget at tabe. Og så bliver det bare den succes, det endnu gjorde. Lars indtog et virvar af forskellige absurde roller, der ofte blev skabt for åbent kamera. Frank Vam har beskrevet, at når man som spiller kunne se, at man ramte et eller andet, og han interesserede sig for figuren, så gav man ham mere af det. Og så kastede Kasper noget tilbage i samme boldgade, og så formede figuren sig i en retning, hvor han også var tilfreds med den. På den måde foregik der en løbende instruktion gennem sketchen. Okay. Hvis man for eksempel improviserer sammen, ikke, er det meget vigtigt, at den man improviserer sammen med, at man kan stole på, at vedkommende kan tåle de setups, man laver, altså de spørgsmål, man sender afsted, som de ligesom skal give noget sjov tilbage på, men også at de leverer tilbage til en selv. Men selvom en del... Man kunne godt mærke, han ved, hvad han laver, men samtidig det, hvor er der utrolig stor respekt
for Kasper fra alle andre. Man kan godt mærke, det var ham, man ligesom så op til. Det kan godt være, det faktisk bare en hyldest af Kasper Christensen, og de aldrig kommer ind på sådan alle de her sådan lidt dårlige og shaky ting, han også har gjort. Men det er fair nok. Hele handlingen var improviseret, lå der også planlægningen bag mandrillaftalen. Hver morgen mødtes holdet og gik i gang med at arbejde. Ja, det lader sig, der kan man godt se det. De første timer bestod i at nedfælde idéer og skrive sketches. Efter frokost gik optagelserne i gang, og til sidst blev programmet klippet og sendt på bånd med en taxa til TV-byen i Mørkhøj, hvor det blev sendt kl. 23.30. Den korte tidsramme omkring produktionen betød, at der typisk ikke var tid til at tage en scene om, hvis f.eks. Kasper eller en af de andre ikke kunne holde masken. Den lange, det er London, ikke? Så kan du bedre finde rundt, hvis du er ude. Og der var heller ikke tid til at reflektere for meget over indholdet, hvilket gjorde skriveblokeringer. Men igen, hvad skulle der også reflekteres over? Det er jo bare, hvad det er. Altså, what you see is what you get. Og hvis du begynder at ændre noget, så vil du bare fjerne. Det der med, at det er så autentisk. Altså, det... Og så det der med, at de prøver at holde et grin inde, hvis det er hvilket som et andet program, så vil de tage scenen om, for de skulle fandme ikke grine. Og umuligt. Han sidder bare og griner. Til programmet. Og selvom der ikke var nogen tydeligt formuleret mening med programmet, så udviklede man drillaftalen sig alligevel til en slags satire over tidens konstruerede og falske medievirkelighed. Så er vi klar til action! Jeg håber, I kunne lide det lille klip, vi havde her med... Der var to klip! Kan jeg vide, hvordan han beskrev det her program for det her? Zoom ud, kamera 2! Fordi jeg har aldrig kunne beskrive mandrillaftalen. Kasper, Bank, Lasse og Lars adresserede direkte, da de i mandrillaftalens sidste afsnit for første gang alle sammen trådte frem i skikkelse af sig selv. Så kan I lige præsentere. Det er så Lasse og Lars og Frank, og det er jo os, der har lavet alle 68 udsendelser af mandrillen. 68? Okay, fair. Og vi har prøvet at lave det et stof, som man meget sjældent ser på tv, nemlig det stof, der hedder lyst. Vi har kun gjort det, vi har haft lyst til. Nogle gange, hvis du kigger i en tilfældig tv-oversigt, så kan du se, at det er en pragtparade af forkrampet forsøg på at læfle for, hvad man tror, seeren gerne vil se. Og overveje, det her, det var i 90'erne, og det der, det er stadigvæk bare en ting. Jeg ved oprigtigt ikke, hvor mange, der laver ting. Undtagen for selvfølgelig på YouTube, det er jo det charme på YouTube, der kan du gøre, hvad du har lyst til. Men i forhold til TV, hvor meget de egentlig har lyst til at lave. Men pengene, de er bare så next level. TV er måske den nemmeste måde at lade livet gå på. Så den tid, du bruger foran skærmen, det bør du i det mindste få tilbagebetalt med lidenskab. Hvis fjolserne på skærmen ikke anstrenger sig for dig, og hvis du ikke skal anstrenge dig bare en lille bitte smule selv, så fuck dem. Fuck dem, fordi de spilder din tid. Hvis du vælger tumpet og løftende tv, så får du mere. Kæft, de står stilet. Frank har aldrig set til sig ud. Samme med Lars, samme med Lasse egentlig, altså. Og tumpe tv og vælge imellem. Ciao. Men nu bevæger Kasper Christen sig ind i et nyt felt. Langt fra Las Vegas! Genren. Jeg forstår ikke, at de er så meget imod svinekød. Mm. Ja. Men de synes, det er et urent dyr. Altså måske er det fordi, de ruller sig deres egen afføring. Nå, gør de det? Ja. Ja, jeg må indrømme, jeg ved meget lidt om vores indvandrere. Nej. Det er svinet, der lyder. Så. Igen, den går bare ikke. Men hvis, altså, langt fra Las Vegas. Oh my fucking god, it's show, man. Top tier, top med tier. Med Frank Bam og Lars Hjortshøj skabte han serien Langt fra Las Vegas. 53 afsnit, på TV2 Zulu fra 2001 til 2003, og som i sin struktur var stærkt inspireret af den amerikanske serie Friends. Serien omhandlede... Det havde jeg aldrig tænkt over. Ja, det var det da. Det var bare, ja. Også det der med, at du havde et publikum til at grine af. Shit. Ej, et program, mand. Hold da kæft. Det kan, hvis I ikke har set det, så se det. Med de forskellige ekscentriske ansatte på redaktionen og deres indbyrdes dramaer og morsomheder. Langt fra Las Vegas blev fint modtaget og endte med at blive sendt i 53 afsnit, ligesom det fremover løbende blev genudsendt. Ja, blev. Det gør det da stadig. Jeg er der, nu er jeg altså ikke den, der har tv længere, men jeg er ret sikker på, at hvis du timer det rigtigt, så tror jeg stadigvæk, at Zulu er lidt fornuftigt til at kan genudsende senere om aftenen, men langt fra Las Vegas. Men samtidig var humoren tydeligt begrænset af sitcom-formatet, der ikke på samme måde som for eksempel Kasper Christensens tidligere succeser tillod improvisation. Til gengæld skulle Kasper sammen med Frank Vam nu til at give sig i kast med et projekt, der kunne bevæge sig på den gyldne vej mellem planlægning og spontanitet. Et projekt, der skulle blive begge komikers største succes overhovedet. Klon! Det. Men ja... Jeg har faktisk altid tænkt over sådan, men nogle af de ting, de gør, hvor meget er det, de egentlig bare roller med sådan, okay, den er ikke leveret på helt rigtig måde, og et andet sted, der tager man scenen om, men her, der roller man bare med det. Du kører lidt på noget improvisation til tider, og det er sgu genialt. Da TV-serien Klovn for første gang blev sendt på TV2 Zulu i 2005, var det første gang i mange år, at Kasper Christensen indtog en birolle. Hvad har I to kørende her? Ingen skid, jeg siger bare, at vi kommer kørende, og så er der en eller anden røvsyg dog,
der åbenbart spacerer rundt på jeres små lorte jydeveje. Og så er der klar, man kommer til at køre ind i lortet. Og så vil jeg ikke sige mere om den sag. Og jeg rater bare, den her serie, altså sådan, ikke den her serie, men sådan, hele kloven har bare bygget det op på, at det er sådan, Kasper Christensen er som person. Og det er han bare slet ikke. Seriens hovedrolle bare. Men fordi han har taget sit eget navn med, hvilket han altid har gjort. Frank Hvam, tøffelhelten, der med en konstant svigtende situationsfornemmelse, gang på gang viklede sig ind i de mest tåkrummende pinligheder, ofte forværret eller direkte forårsaget af Kaspers dybt egoistiske opførsel. Hvad er barnets navn? Barnets navn er Nico Dean Karø. Altså, vi bliver glade for Oscar. Ja. Jeg tror, vi skal tage en beslutning. Ja. Hvad er barnets navn? Barnets navn er Nico Dean Karø. Oscar. Der er endnu Frank. Kloven foregik i et såkaldt fiktiobiografisk univers, hvor fiktion og virkelighed var blandet sammen, hvilket betød, at hovedpersonerne spillede sig selv og ofte refererede til detaljer og begivenheder fra virkelighedens verden. Præcis. Samtidig var kloven filmet og klippet på en måde, der lå i forlængelse af Thomas Vinterberg og Lars von Triers dogmevedtægter om blandt andet udelukkende at bruge et håndholdt kamera, naturligt lys og virkelige locations, og derfor fremstod serien næsten dokumentarisk i sin form. Og netop derfor gik folk ud fra, at Kasper Christensen i kloven er Kasper Christensen i virkeligheden. Og der har været nogle ting uden for kloven, eller uden for altså i hans virkelige liv. Men det tror jeg ikke, de kommer ind på. Jeg tror bare, det er en hyldest til Kasper Christensen, og det er, jeg er all for it. Andet lignende amerikanske serier havde Kasper og Frank desuden skrevet kloven på en facon, der bevidst gav plads til improvisation. Da vi ser Køb, der går det op for os, at det faktisk kan lade sig gøre at improvisere dialogen hele vejen igennem. At det kan altså gøre at lave et afsnit bare på en storyline. Hvorfor var det så afgørende? Altså okay, et afsnit? Jeg tror det var en scene, han snakkede om. Det var sjovt. Ja, vi fandt ud af det under Langfast Vegas, hvor vi havde nogle sessions. Og der lavede vi en masse impro, og vi fandt ud af, at der kom en helt anden tone ud af det. Det var meget mere autentisk. Ja. Vi kunne bruge vores komik på en helt anden måde. Og det var sket. Altså, vi var friere i vores komiske udtryk. Samlet set. Det har jo også været sygt nemt, når de bare har... Altså, bevares. Han er nok ikke lige så akavet som karakteren Frank. Men bare det der med at spille sig selv, så kan jeg forestille mig det der med, at det er autentisk. Det er sygt nemt. I hvert fald meget nemmere. Føltes kloven mesterligt ægte, når den ikke kun berørte pinlige hverdagssituationer, men også nogle af samfundets mest tabubelagte emner. I må ikke spise mere mere, for det er jo skødet af munden. Menneskekød! Ja. I har spist menneskekød! Tak for det, jeg hedder Peter. Serien kørte i 6 sæsoner, før den blev rundet af med Clown the Movie. Ja, og siden fik 2 efterfølgere. Men som med et billetsalg på 167.000, fik den bedste åbningsweekend for en dansk... Det overrasker mig ikke. Jeg er nogen sunshine en hype, der var. ...nogensinde. Ja, lige på scenen med Thomas Helmig. Og samtidig markerede kulminationen af Kasper Christensens episke rejse i underholdningsbranchen. Den dag i dag er Clown nok det, han er bedst kendt for. Men når alt kommer til alt, er Clown kun et af en række banebrydende koncepter, der gjorde Kasper Christensen til komikernes konge. Det. Ja, legit. Komikernes konge. Eller komikernes konge. Perfekt opsummeret. Okay. Så det var en hyldest. Ved du hvad, det er fair nok. Det er også sjovt med Bentner at grave lidt dybere i forhold til, hvad der er sket uden for banen her. Her der følger vi bare, hvordan han er blevet the one, the goat. Og det er han. Kasper Christensen er the goat inden for dansk komik. Det synes jeg ikke rigtig, der kan være nogen tvivl om. Og hvis man var i tvivl om det, så man den her video, så man ikke rigtig længere i tvivl. Fordi det er bare vildt, hvad han har skabt dansk. Altså både stand-up, men altså bare dansk komik generelt. Ja, kommentarerne, de roser selvfølgelig Aske her. Se, han får lidt ros. Og jeg vil sige, hvis I har set med hele vejen til slut, så får I også ros fra mig. Så tak fordi I så med. Skud til Aske GW for videoen. Den var sygt fed. Ramragende research. God redigering. Klap selve herfra. Ikke så meget at sige. Så med det, ja, like og subscribe, hvis I kunne lide det. Og ses vi igen næste gang.